jeg kan også mærke det i røven. Altså, jeg er ikke våd, men jeg kan godt mærke kulden, ikke? Jo. Åh, fandme hurtigt. Vi skal bare ind på noget spor, mand. Det er derfor, vi bliver pisse våde. Hvor fanden er det henne? Vi er stadig lige ude, ikke? Jo. Jeg skal bare lige ramme det rigtige gear. Jeg gider ikke køre, man bliver pissevåd derude. Ja, ja. Okay, jeg skulle have taget. Du er sindssyg. Det er det, der er det sjove. Men det er også dig, der skal teste, ikke mig. Hej, hej. Hvad? Ja, jeg kører lige op i den anden ende, og så kommer jeg. Det var sgu da meget skægt. Ah, den havde jeg glemt. Gjorde du det? Jeg ved godt, hvad der kommer nu. Det gør broen. Ja, ja. Jamen, var det ikke også den, vi kørte? Har vi kørt den? Jo. Men der kom det var det, jeg tog min ikke med.
fra? Det er den her rute, der er 6 km. Okay. Og 8, hvis du tog den helt ned. Op til vandet? Ja. Jeg prøver at se, om jeg kan huske, hvor fanden vi... Vi ses dernede, Jensen. Ja. Jeg kører samme vej. Yeah.
Ah.